og Karina er to piger, som er på prøveløsladelse. De skal i aktivering på Radio Mozart, en lokalradio i Københavns Sydhavn. Her skal de overbevise deres tilsynsværv om, at de er i stand til at forsørge sig selv. Jeg bliver totalt stresset nogle gange, ikke? Fordi så ham der tilsynsværven, ikke? Så siger han, at altså skal jeg selv gå ud og tjene mine egne penge, ikke? Og så skal jeg bare selv sørge for at betale min husleje og alt muligt pis, og jeg ved ikke en skid, ikke? Hvad sker der, hvis du ikke kan betale dine egne udgifter? Ja, så ryger jeg ind og sidder igen, ikke? Og det gider man jo heller ikke, hva'? Men så nu så skal jeg både skaffe penge til Kirans lejerskole og gå på arbejde, ikke? Altså, der kan man jo ikke blæse på mel i munden, vel, som man siger. Det ved alle, ikke? Jeg fik togbøde i morges, ikke? I toget. Så siger jeg til kontrolløren, jeg har billet, mand. Jeg har den bare ikke lige med lige nu. Så siger han, du får en bøde alligevel hele tiden, ikke? Og hvis tilsynsværen siger, at jeg har fået togbøde, ikke? Så ryger jeg ind igen. Det er derfor. Og så venter vi på, at dagens program det skal starte med, at Avini snart skal komme på arbejde. Og så starter vi lige så snart, når hun kommer. Hvad fanden har du fået en togbøde, din taber, mand? Og dagens program i dag skal handle om, hvorfor Vinnie, hun er en taber, der lugter af selvdøde rotter. Og det er en totalt sjov historie. En sjov historie, der starter med, at du får en stol i fjesen, starter, så du lukker røven, ikke? Nej, den starter totalt med, at Vinnie, hun er en total spade. Hvor fanden er min smøg? Det ved jeg kræftet med, ikke? Jeg har ikke set dem. Man må heller ikke ryge herinde, mand. Kræftet med irriterende, at folk gider blive ved med at smide min smøg væk, ikke? Hvor fanden er de? Du skal bare blive ved med at lede. Karina samler flasker, så hun kan finansiere sønnen Kerens lejerskole. Det vækker minder om Karinas egen skoletid. Nå, Karina, du har måske selv været på lejerskole? Ja, jeg var engang på sådan en lejerskole. Med sådan en glas, jeg gik i, ikke? På sådan en skole. Det var totalt sjovt, mand. Så gik vi bare og lavede alt muligt fis, ikke? Så en gang, så var der en, så lå hun og sov, ikke? Så gik vi ind og hældte vand på hende, ikke? Så næste dag, så troede hun, havde pisset i sengen, ikke? Og så gik vi bare og sagde til hende, Lis, du lugter af tis, ikke? Og så var hun så bare lige glad, ikke? Fordi hun hed Maria, ikke? Så sagde hun, I får eftersidning i en uge, når I kommer hjem. Nå, så sagde hun det til læreren? Nej, altså, det var læreren, ikke? Et fast indslag i pigernes program er brevkassen. Mange lyttere skriver ind med deres problemer og håber på at få et godt råd med på vejen. Kære Vinnie og Karina, kan man drikke mælk, selvom udløbsdatoen er overskredet? Hilsen Preben. Kan udløbsdatoen være overskrevet? Det er mærkeligt skrevet, ikke? Kære Preben, du som er i himlen, ikke? Det kan den, hvis man holder den heroppe. Nå ja. Det, der sker, ikke også? Det er, at jeg har sådan en regel, et trick, ikke også? Så du skal bare, hvis du hælder af mælken, og det kommer ud, så kan du godt drikke det, ikke også? Ellers kan du pille pappet af og bare lave sådan nogle skiver. Og der lytter igennem nu. Hej, det er Karsten. Hvad kan man vinde? Hej, du kan vinde sådan nogle M&M's. Okay, hvis man ikke kan vinde ordentligt, så må man altså... Nu må du have en god dag. Hej, hej. Hvad fanden laver du, din sure så, mand? Du kan sgu da ikke bare sidde og smide vores lyttere væk, mand. Er du sur, fordi du har fået den togbøde? Ja. Prøv at høre, hvis du giver mig 100 kroner, ikke? Så skal jeg nok snakke med ham der lortekontrolløren og få amputeret den bøde, mand. Jeg har gjort det 1000 gange før. Det er en god aftale, ikke? Ligesom bad i dit hoved. Også god aftale. Jeg skal skrabe nogle penge sammen, ikke? Fordi Kieran, han skal på lejerskole, ikke? Hvor meget koster det? 100 kroner, mand. Og der tænker de der scenarieskører så ikke så meget over, at en anden en, ikke? Ikke har så mange penge. Men du synes, det er vigtigt, at han kommer med? Ja, fordi så ved man ligesom, hvor man har ham, ikke? I 3 dage. Også fordi man kan få meget erfarenhed, ikke? På sådan en lejerskole. Når ens mor ikke er der, ikke? Til at sige alt muligt sådan noget. Pas nu på den lightergas, ikke? Nej, du skal kraftedeme ikke lokalisere nogen, mand. Du skal bare finde ham. Er det meget svært at forstå, mand? Kraftedeme ikke de skarpeste fejskære, de er ansat i skabet derinde i DSB, mand. Du skal sgu da ikke så tæt på. Kære,
Vini og Karina, vi mangler nogle raske. Raske damer, der kan sidde her ved siden af mig. Vi mangler nogle overraskelser inde i sengen. Hvad gør vi? Det er tit et problem inde i sengen, ikke? At det bliver kedeligt, ikke? Ellers kan I spille rollespil hele tiden, ikke? Hvis han hedder, så hedder han Preben, og jeg tømmer. Så siger du, nu hedder han... Karsten. Richard Ravnvald, og er arbejdsløs, ikke? Ja, det er godt. Man skal altid, og det har jeg også prøvet mange gange. Vi kan godt prøve at vise det, hvis det er. Ja. Så kan vi lave det sådan forklaret, ikke? Så siger man, goddag, kan du gætte, hvem det er hele tiden? Nej, du skal sige, hvem du er, ikke? Når du kommer ind ad døren. Goddag. Du skal sige goddag, mand. Jeg gider kraftedeme ikke at knippe dig, hvis du snakker sådan, mand. Goddag, jeg er nissen fra Rungsted. Og jeg gider kraftedeme ikke at knippe en eller anden alt fra Nordsjælland, mand. Nu stopper du, mand. Kom forfra. Ding dong, så ringede du på, ikke? Det kan ikke være hos mig, ikke? Fordi Ronny, han skal... Det er lige meget, mand. Sig nu, hvem du er. Goddag. Det skal ikke være en nisse igen. Goddag. Og ikke en dværg. Goddag, jeg er julemanden fra Tølløs, ikke? Og du skal ikke sige, hvor du kommer fra, mand. Esbjerg, ikke? Og du skal ikke være fra Esbjerg, mand. Så stinker du af sådan noget røget laks, mand. Kom nu. Goddag, jeg er rørlæggeren fra Rødovre. Okay, skal vi knippe? Lad os det. Sådan, så er man spændingen tilbage i sit sexliv, ikke? Voilà. Og så kan du bare sige tak for i aften. Du fik samlet en masse flasker, Karina. Fik du skaffet nok penge? Ja, eller jeg har ikke så mange, vel? Jeg har 10,5 tilbage, ikke? Fordi så skulle man jo købe alle mulige ting, ikke? Fordi så ryger jeg, når jeg bliver nervøs, ikke? Og så skulle jeg købe 8 pakker smøger og sådan noget. 8 pakker? Ja, fordi så bliver jeg nervøs, ikke? Fordi jeg ikke har noget at ryge på, ikke? Hvor har du 8 pakker cigaretter fra? Nogle gange er man heldig, ikke? På livets lande var jeg at finde 8 pakker smøger. I en andens taske, ikke? Det er Karinas smøger, du har stjålet? Nej. De ligner dem bare til forveksling, ikke? Hvad siger tilsynsværgen til din togbøde? Jeg har betalt togbøde, ikke? Hvordan har du gjort det, Vinnie? Har du fået styr på Kærens lejeskole? Ja, eller det viste sig, at det var lige meget, ikke? Fordi så fandt jeg så sådan en seddel her, ikke? Og så når man lige læser på den, så kan man hurtigt regne sig frem til, at den der lejerskole, ikke? At så var det sidste måned, ikke? Og så er det jo lige meget. Næste gang i Piger på prøveløsladelse. Hvis tilsynsværgen hører det her program, så ryger vi ind i fængsel igen, ikke? Tag den væk! Men jeg vidste heller ikke, at det smittede så hurtigt. Var det ikke engang sundt at være dværg, mand? Og du arbejder her ikke?